Halløj derude. I dag skal jeg spille et andet spil, som jeg spillede meget, da jeg var mindre. Nej, der meget. Et spil, jeg spillede en smule, da jeg var mindre. The Great Circus Mystery. Selv læse historien op. Det gider jeg simpelthen ikke så tidlig om morgenen. Jeg ved faktisk ikke, om det er muligt at skippe det her. Men nu synes jeg næsten lige, at jeg skal have lov til at læse det. Super Nintendo-spil, så synes jeg egentlig, grafikken er ganske udmærket. Det er jo ved at være et halvt gammelt spil. Jeg kan desværre ikke lige huske, hvad årstal det er fra, men det er ikke helt nyt i hvert fald. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har set al den her historie, så man kan helt sikkert skippe den. Men i bund og grund, så skal Mini og Mickey, de skal i cirkus, og det er gået op for dem, hvor røvkedeligt cirkus er, så nu skal de til at ned og undersøge det. Det er i hvert fald sådan, jeg husker det. Og lad os lige se, hvordan er det, man bevæger sig. Jeg hopper i hvert fald på den der. Og den der smider, man tænker. Okay. Ah! Jeg prøver at finde ud af, at man ikke kan løbe hurtigere end det der. Det synes jeg, man burde kunne. Jeg kan godt nok ikke lige finde en... en knap til det. Ah, nu må de der balloner, de kunne springe i luften. Og smide sådan nogle derned, ja. De sprang ikke bare i luften. Godt hoppe på, det var heldigt. Og så kommer en af skurken her. Jeg har virkelig kun to muligheder her. Hoppe på snuden, hvis man er god. Det var jeg så ikke. Åh, det er godt gameplay det her. Kan I se det? Jeg ved, man kan hoppe på snuden, for det har jeg gjort før. Ja, ja. Ej. Der er da forfærdelig ring til det her spil. Ej! Sådan der. Det skal nok blive bedre, mon ikke? Jeg kan huske det her som en af de eneste spil, jeg havde, da jeg var mindre, hvor man rent faktisk kunne spille multiplayer på samme tid. Modsætning til f.eks. Super Mario. Så er det i hvert fald mod hinanden. Ja,
Det er sådan, det lyder, når I snakker. Det er rigtig godt ramt. Det er fedt og næsten. Disney-karakter uden bukser. Giver sin bukser væk til min navn. Det er godt, at det ikke kun er bukser. Så kan vi fandme gøre rent. Jeg synes ikke umiddelbart, at jeg burde skulle løbe tilbage her. Er der en fejl i spillet, eller skulle jeg virkelig rent faktisk have læst, hvad der stod? Den skifter man på. Okay. Han skulle tilbage, okay. Det var så lige den der patron, der fik mig til at huske, at man har ikke uendelig sygekraft. Eller hvad? Ej. Så er der lige meget. Har vi lige fra masser af liv at give af. Jamen, så kan jeg få lov at starte forfra, tænker jeg. Får jeg lov at tage den sidste del igen? Ah, okay. Og det er ikke helt så. Altså, det er et okay spil det her, men jeg synes godt nok, musikken er markant bedre i Lemmings, som vi spillede i går. Det var første bane. Det gik jo glimrende. Hvis I kan lide de videoer her, og gerne vil have nogle flere af dem, så vil jeg meget gerne have I subscriber til min channel. Jeg har ikke særlig mange subscribers, og jeg kan ikke helt lave de ting, jeg gerne vil lave, før jeg kommer over 100 subscribers, på grund af nogle begrænsninger YouTube sætter. Så det kunne virkelig være fedt lige at få lidt flere der. Og I må meget gerne komme med kommentarer og forslag til spil, I synes, jeg skal spille.
Det skal siges, der er måske nogle spil, jeg går udenom, fordi at Nintendo de i forvejen har været lidt efter mig for brug af Super Mario. Det er de ikke særlig meget for. Men hvis der er mange, der gerne vil se noget Mario gameplay, så kan det selvfølgelig også lade sig gøre. Jeg ved ikke, om I kan se, at jeg er blevet mere utålmodig med det her tekst. Ej, det er sukker, der trænger til at blive skilt ned ad vejen til. Jeg spiller på en gammel Super Nintendo controller, som... TV-bord i, jeg ved ikke hvor længe. Længe i hvert fald. Åh, man kan også klatre, men det havde jeg glemt. Åh, det kommer også. Musikken er okay, men det er ikke den bedste musik. Og det var en pilskade, der kom op der, det er rigtigt. Hvad er det, så man gør sådan her? Man kunne svømme, det var heldigt. Okay, nogle gange kan man hoppe på ham, nogle gange kan man ikke. Jeg er ikke helt fundet ud af, hvornår man ikke kan, og hvornår man kan. Jeg husker det her så meget, egentlig var det rimelig sjovt at spille multiplayer, men det kunne nogle gange blive besværligt, fordi at... Ja. Bare for mange spillere på en gang. Jeg kan næsten høre, hvor gammel den controller er, når jeg klikker på den. Det er bare min hund, der har opdaget, at der kirkeklokken de ringer. Så I kan høre ham i baggrunden. Og her valgte spillet så at crashe, så vi kunne jo ikke rigtig fortsætte. Jeg tænker, vi spiller videre herfra en anden dag.
Hvis du kunne lide det du har set indtil videre, så vil jeg opfordre dig til at subscribe og like. Du kan også skrive forslag til andre spil, du synes, jeg skal spille i kommentaren nedenunder. Og så håber jeg, at vi ses en anden gang.